jeg har også tænkt lidt over, nu springer vi lidt fra ADHD til bare generelt tilstand af at have det ikke så godt, stress, depression, angst, alle de der ubehagelige følelser, har vi sygeliggjort dem i Vesten, ikke mindst Danmark, sådan så at man nærmest er bange for at være syg, at have de der følelser, så man faktisk bliver syg af frygten for at være syg. Ja, det er jo, og det synes jeg jo bestemt, man har. Ja, i det øjeblik, vi kalder det et symptom, at have det på en bestemt måde. Og jeg er med på, at der er stor forskel på at være trist og depressiv og nervøs og ængstelig. Altså selvfølgelig skal vi have et sprog for, når det ikke bare er sådan dagligdags ubehag længere. Selvfølgelig skal der være en kategori, der er det. Men det behøver ikke være sygeliggørende. Og det, der sker i det øjeblik, man fortæller den historie, at her er altså noget, der er sygt forstyrrende. Det er jo meget svært at forestille sig, at man kan lære mennesker at være med det, og prøve at forstå det og udforske det, og hvad det måtte være, hvis man virkelig får fortællingen om, at det er sygt. Og det ser jeg, at en stor del af det arbejde, jeg laver, det er at rydde op efter den der fortælling. Fordi jeg sidder med mennesker, som har været med i meget dybe depressioner, har været med i langt ude psykose, virkelig har været udbrændt, har været rigtig ængstelige. Og den ting, der sker 11 ud af 10 gange, det er, når man har været dernede, så vil man helst ikke dernede igen. Ja. Det er sådan et ret naturligt mål. Ja. Man får ligesom et mål om ikke igen. Ja. Og hvordan gør man det? Jamen man får der nogle antenner ud, skal helt ubevidst, ikke? For alt, der bare ligner det igen. Så man får sådan nogle overbeskyttende trigger for det. På en måde, så hvis ikke man bliver hjulpet til at navigere i det, så bliver en helt normal dårlig dag, en negativ tanke, dårlig søvn, whatever, følelsesudsving, så bliver det pludselig tolket i lyset af, Gud, jamen sådan så det også ud på vej ned til det, der blev en depression sidst, så man bliver overopmærksom på det. Så nogle mennesker, de får sådan en her smal sti, de kan gå på, fordi alt bliver bare tolket som tegn på tilbagefald. Og der synes jeg jo, man gør lidt det modsatte af, hvad man burde, når man fortæller folk, ja, det er sgu tilbagefald, du må hellere passe på, og det er farligt. Du gør det modsatte? Det er fuldstændig modsatte. Jeg prøver at hjælpe til folk til at forstå, altså, kan vi prøve, inden vi hopper med på katastrofetanken om det tilbagefald. Prøv at finde ud af, er der en kontekst omkring det. Og så ligesom, og det er der sjovt nok altid, jeg har i hvert fald aldrig set, der ikke er det. Vi prøver at udvide lidt rum for, hvad vi kan være i af ubehag og mærkelige tanker og fornemmelser og symptomer, uden at køre ind i frygten for tilbagefald. Fordi så er det, som du siger, så bliver det selvforstærkende. Ja. Så bliver det selvforstærkende. Og det er jo i sig selv nok til at få et tilbagefald. Ikke? Plus vi ved, at meget, altså det er jo en hel litteratur, tilbagefaldsforebyggelse. At det er simpelthen et helt forskningsfelt, hvordan man ikke bare kommer ud af en depression for eksempel, men også bliver ude af den. Og det handler jo altså rigtig meget om at hjælpe folk til at udholde og forstå de der fornemmelser. Ja. Og ikke være bange for dem. Og ikke være bange for dem.